Hej. Ja, jeg vil drikke et glas vand blandet med mælk og kaffe. Hvor er mælken? Jeg starter med vandet. Så mælken. Mælk. Og det dårlige er, at jeg hader mælk. Kaffe. Kaffe. Se, nu ligner det bare sådan lidt kakao. Wow, fuck, det bliver lidt større. 3, 2, 1. Føj. For helvede, jeg skal have noget af med den bedste. Sidste. Hold kæft, det smager dårligt. Vi ses.